Ja, det skal handle om socialpædagogisk kernefaglighed i dag, men inden vi går i gang, så vil jeg lige sige et par praktiske ting. Det er første gang, vi gør det her. Vi håber, at alt fungerer, som det skal. Ellers så forsøger vi at løse det undervejs, så godt det nu kan lade sig gøre. Du skal skrue op for lyden, hvis ikke du kan høre, hvad jeg siger nu, inde i din computers højtalerindstilling. Skriv til os i chatten, så prøver vi at løse det undervejs. Webseminaret kommer til at forløbe på den måde, at lige om lidt så vil du se et vindue, hvor Bens oplæg bliver vist på din skærm. Og i vinduet ved siden af kan du se hans slides, som han refererer til undervejs. Så er der et vindue nedenunder med en chatfunktion. Der skulle du være meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Vi gør det sådan, at vi samler alle spørgsmålene sammen, og så svarer Bent på dem efter oplægget. Tidsmæssigt så regner vi med, at det hele kommer til at vare cirka en times tid. Bens oplæg varer 40 minutter, og så har vi 20 minutter derefter til at stille spørgsmål. Vi optager hele seancen her, så du kan gense det inde på sl.dk. Og her lægger vi også Bens slides ud, så du kan hente dem ned og printe efterfølgende. Så skal jeg huske at sige, at vi gerne vil evaluere vores webseminar her, så vi har et spørgeskema, som du også finder på skærmen. Det vil vi meget gerne have, hvis du vil udfylde efter seminaret slut. Og så er vi sådan set klar til at gå i gang. Jeg vil byde velkommen til Bent Madsen og overlade ordet til ham. Rigtig god fornøjelse. Hej og velkommen. Mit navn er Bent Madsen. Jeg har i mange år arbejdet med socialpædagogik inden for mange forskellige områder. Jeg har arbejdet med forskning, jeg har arbejdet med udvikling, jeg har arbejdet med på grunduddannelserne. Og jeg vil i det her webinar redegøre for nogle af kendetegnene ved den socialpædagogiske kernefaglighed. Og her er otte temaer, som jeg vil bringe frem, og som jeg vil tale om, og de tager cirka 5 minutter hver. Det første tema handler om, at en fælles forståelse af fagets opgaver, mål og målgrupper. Og det handler jo ganske enkelt om, hvad er det, som er socialpædagogikkens opgave, både i det moderne samfund, men jo først og fremmest i forhold til de borgere, som har brug for socialpædagogiske indsatser. Se, det første handler om, at socialpædagogiske indsatser, de er rettet imod mennesker i udsatte positioner. For at øge deres muligheder for deltagelse på de sociale arenaer, hvor livschancer fordeles. Det er det, socialpædagogik er ret imod. Og hvorfor det? Jo, fordi så handler det om at skabe adgang til de der forskellige sociale arenaer, af de fællesskaber, vi alle sammen har brug for at være med i, altså familie, have venskaber, have et arbejdsliv, have et fritidsliv, have et lokalt liv, have et kulturliv, altså have alle de der forskellige slags liv. Og jo flere af de der fællesskaber, vi har adgang til, jo større chance får vi simpelthen her i livet. Det er noget af det, forskningen altså dokumenterer, at jo flere af de her livsarenaer, som man har adgang til, jo flere chancer får man simpelthen i livet. Hvad betyder socialpædagogik så for den enkelte borger? Jo, socialpædagoger, de har det professionelle ansvar for at udvikle menneskers kompetence, så de kan deltage i hverdagslivets forskellige fællesskaber, hvor deres personlige livsprojekter kan virkeliggøres i samarbejde med andre. Og det vil sige, at socialpædagoger har udviklet metoder, således at de er i stand til at møde den enkelte borger, der hvor borgeren er med henblik på og hjælpe borgeren videre i sit liv. Det er, alle mennesker har jo personlige livsprojekter. Altså alle mennesker har drømme, forventninger, forhåbninger til, hvad der gerne skal ske i vores liv. Og det er
det socialpædagoger har udviklet metoder til at finde ud af at være i dialog med borgeren om. Socialpædagogerne og socialpædagogik som fag er jo også udfordret, fordi vi lever jo i en inklusionstid, og inklusion betyder blandt andet, at mennesker i udsatte positioner, mennesker i vanskeligheder, mennesker, børn, unge og voksne med særlige behov osv., de skal hjælpes og støttes i langt højere grad i forhold til det almene, inden for de almene livsområder, altså det vil sige almene uddannelsesområder, almene arbejdsmarked, almindelige livssammenhæng. Der ligger nu også mange flere socialpædagogiske opgaver. Det er det, inklusion betyder. Men socialpædagogerne er også udfordret at det tværprofessionelle samarbejde, for det starter jo med bevidsthed om egen monofaglighed. Og her ved vi jo, at for socialpædagoger kan det være svært at redegøre for, hvordan afgrænser jeg mit fag i forhold til de fag eller professioner, jeg normalt samarbejder med. Og så kan man sige, at socialpædagoger og pædagogikken jo møder konkurrence alle mulige steder fra. Altså, der bliver også frivillige, der inddrages, og mentorer inddrages, foreningsledere osv. osv. Helt det der frivillige islet og slægtsanbringelser osv. betyder jo, at socialpædagoger skal være meget skarpere til at fortælle, hvad er det, vi kan som professionelle, som det frivillige ikke kan. Og jeg vil bare lige sige, det er ikke så lidt professionelle kan, fordi professionelle kan ikke frasige sig opgaven. Vi ved, at de frivillige jo kan vælge til og fra. Det kan professionelle ikke. De skal også kunne håndtere dem, som ingen andre ønsker at være sammen med, eller er i stand til at være sammen med. Og så kan man sige, at den her inklusions tid og med den der debat handler om, at nu skal vi skabe det rummelige samfund, vi skal, mangfoldighed er en styrke, forskellighed er en styrke, der skal være plads til alle, stor rummelighed i skoler og institutioner og arbejdsmarked osv. Der er en diskurs om, at forskellighed bare er godt. Men meget af det er ren retorik. I praksis ser vi, at hvad det vil sige at være normal, bliver meget, meget skarpere. Der bliver stillet meget, meget mere kontante, målrettede krav til, hvad man skal kunne præstere for også at være inden for normalområdet. Der er ikke plads til ret meget forskellighed i præstationer, slet ikke i adfærdsformer i den danske folkeskole. Den kan godt rumme meget stor faglig forskel, men når det kommer til sociale måder at agere på, så er det ikke særligt rummeligt sted at være. Der er brug for socialpædagogiske indsatser som ingensinde før, og det er der på det almene pædagogiske område, fordi der er store socialpædagogiske opgaver, der venter inden for det almene område i uddannelser og arbejdsmarked, og især ungdomsuddannelser. Og husk også, at alle mennesker, de kan komme i udsatte positioner, og derfor er der også brug for, at socialpædagoger arbejder med udsathed, hvor end borgerne så må komme i en udsat position. Det næste tema handler om socialpædagogik som fag. Og det er altså vigtigt at gøre sig klart, hvad er det egentlig for et fag, vi er fælles om på den enkelte arbejdsplads. Jeg vil lige sige, at der er sådan tre søjler i det socialpædagogiske fag. Der er et vidensgrundlag, der er metoderne, og så er det endelig et værdigrundlag. Og de tre ting hænger jo sammen. Hvad angår vidensgrundlag, jamen så handler det om, at man har nogle forskellige teoretiske begreber, man henter fra psykologi og sociologi og antropologi og filosofi og social og kommunikation. Altså, der er masser af teoretiske begreber, som man henter, begrunder sin faglighed med. Men det vigtigste er, at socialpædagoger er i en situation, hvor de bliver evalueret af brugerne hvert eneste dag, i hvert eneste øjeblik. Så
Socialpædagogerne bliver mødt for hele tiden respons fra brugerne om, at den viden, vi bruger af vores metode, at det er jo enstemmelse med det, som også er borgerens mål. Med hensyn til metoderne, så kan man sige, at metoder, det er jo den der måde, som de procedurer, som vi griber ind i andre menneskers liv med, og det vil sige, at her kommer så spørgsmålet, kan vi beskrive de metoder, vi bruger, når vi vil skabe ændring og udvikling i borgerens liv? Det kommer jeg lige tilbage til, fordi vi skal lige have værdierne med, fordi værdierne handler vældig meget også om etik. Et fags værdier, det er dem, der afgør, hvordan vi bruger vores metoder. Og det vil sige, at vi har metoder, hvor vi godt kan ændre en borgers adfærd. Vi kan godt få en borger måske til at være mindre udadagerende. Vi kan godt få en måske arbejde med en borger, så borgeren tager mere hensyn til andre. Og vi kan godt anvende for eksempel isolation og så videre. Men spørgsmålet er, er det metode, der er uenstemmelse med vores værdier? Så det vil sige, værdigrundlaget, det skal vi være klar på. Når vi bruger den og den metode, så er det fordi, vi vil fremme de og de værdier. De faglige metoder handler om, at de skal være skriftligt formuleret. Det skal være en skriftligt formuleret fremgangsmåde for en systematisk intervention i beboerens hverdagsliv. Men det er med henblik på at nå fagligt begrundet mål for beboerens udvikling, trivsel og læring. Det vil sige, om en metode er god eller dårlig, afhænger fuldstændig af, hvad målet er med den. Om en relation er god eller dårlig, afhænger fuldstændig af, hvad vi vil med den relation. Nogle gange vil vi samvære, andre gange vil vi skabe udvikling. Og det vil sige, prøv lige at tænke over, hvad hedder de tre mest anvendte metoder i dit team og der, hvor du arbejder. Og hvordan beslutter I egentlig, hvilke metoder, der skal være gældende? Så metoderne, det er altid bevidste valg, og man skal altid kunne vælge imellem flere slags metoder, fordi ellers kan man jo ikke møde borgeren der, hvor borgeren er, og imødekommer borgerens behov. Og en metode, det er ikke bare det, at vi mødes og spiser morgenmad sammen, vi mødes og tager på tur der og derhen. Det er ikke en metode. En metode er noget, man tilrettelægger med hen på en måde, således at noget bestemt kommer til at ske. Og etiske dilemmaer, det må man aldrig gå rundt og tumle alene med. Det er en kollegial opgave, fordi ellers tror man jo bare, at jeg er inkompetent og uduelig som socialpædagog. Det behøver man ikke at være, fordi at etiske dilemmaer er noget, som hører faget til. De er nemlig drivkraft for faglig udvikling. Det er vigtigt. Her ligger et fantastisk potentiale for at skabe faglig udvikling i hverdagen, ved at man hele tiden bruger sit fagsprog til at forklare hinanden, hvad det er for etiske dilemma, man er i. Så viser flere undersøgelser, at hvad er det for metoder, som de professionelle bruger? Jo, det afhænger fuldstændig af, hvad for en uddannelse de har. En psykolog arbejder meget med sådan kognitive metoder, systemisk tilgang osv. Sygeplejersker arbejder meget med ADL-træning, med jeg-støttende pædagogik. Hvad gør pædagogerne? Jo, de arbejder mest med anerkendende metoder og relationsmetoder og struktur og sådan noget. Det viser, at det ikke er sådan så meget. Vi går og tror, at borgeren altid er i centrum, når vi vælger metoder og sådan noget. Nej, det er faktisk afhængigt af, hvad det er for en uddannelse, vi har, og hvad det er, vi har lært i vores uddannelse. Og derfor er det vigtigt, at man udvikler metoder, der svarer til målgruppen, og at man er i stand til at udvikle de metoder, der skal til for at tilgodese lige nøjagtigt den målgruppes behov, altså man står med. Det tredje tema handler om, at borgeren og dennes hverdagsliv er i centrum. At borgeren er aktør i sit eget liv. Ja, borgeren skal have mulighed for at handle, agere,
udvikle de dele, der kan komme, udvikle kompetencerne, så man kan bestemme mere og mere og mestre mere og mere, indgå i selvstændige relationer, så samtidig med, at det er vigtigt, at selvom man er aktør, så er man også udsat, og man er sårbar, og derfor har man også brug for beskyttelse. Det handler om her, det er, at alle borgere, de socialpædagogiske målgrupper, de er jo medborgere, altså de har alle sammen ret til deltagelse, og de har ret til at være med i alle typer af samfundsmæssige fællesskaber. Det er vigtigt med det der med at have ret til, fordi man har ret til at bestemme selv, nemlig over sit liv, og for eksempel i hjemmet, og hvordan man vil bo, og hvordan man vil indrette. Så er noget, der hedder medbestemmelse. Det er jo altså en ret, der deles med andre. For eksempel, når man bor i et bofællesskab, jamen, så kan man ikke bestemme det hele selv. Så er det jo, altså man skal også mestre den der forhandling, og det at se sig selv i sammenhæng med andre. Og endelig er det der hedder indflydelse, at man kan blive inddraget. Ja, der er der nogle andre, der har beslutningsretten, men det betyder, at man godt kan høres. Det vi skal være klar over, det er, selv om udsatte borgere, sårbare borgere, har ret til selvbestemmelse og medbestemmelse, så er der indskrænkninger. Vi er meget langt fra målet, når det handler om, at borgerne har mulighed for valg af bolig, hvem vil vi gerne bo sammen med, hvad skal husreglerne være, hvilke aktiviteter kan vi deltage i. Der mangler rigtig, rigtig meget. Så man kan sige, her handler socialpædagogik om at give støtte til, at borgerne kan tage deres rettighed i besiddelse, altså det vil sige at give dem ret. Og det vil sige, men der er jo ikke noget ved at have ret, altså at have ret, hvis ikke man kan få ret. Og socialpædagogerne skal arbejde med at give borgerne ret. Og det får man jo ved, at man udvikler de livskompetencer, der skal til, for at man kan leve det et værdigt og meningsfuldt liv. Så socialpædagoger, de arbejder med individer og menneskers identitetsudvikling, selvværd og selvrespekt, selvtillid osv. Men socialpædagoger skaber fællesskaber, således at mennesker kan udvikle den der meget positive identitet og kan udvikle de der positive selvbillede. Og det gør man i fællesskaber. Altså, nogle fællesskaber er det vigtigt. Her hører jeg til, som f.eks. i fritid. Der kan være værdifællesskaber, altså det er meningsfyldt at være sammen med min bror eller mine forældre i en familie. Der er arbejdsfællesskaber, hvor jeg lærer, at det jeg kan noget, som andre har brug for. Jeg kan noget, som andre værdsætter. Og så endelig er medborgerfællesskaber, altså hvor der også er en masse pligter. Altså man har jo også pligt til at bidrage til samfundet og overholde landets love. De gælder uanset hvad, og det skal man også kunne have en bevidsthed om, at jeg er altså også en del af et samfund. Så kan man sige, at socialpædagoger, de arbejder jo med de fællesskaber, som borgerne har adgang til og en del af deres hverdag. Men de fællesskaber, de er jo måske nogle institutioner, og derfor kan man sige, de fællesskaber, hvad enten det er et bofællesskab eller et arbejdsfællesskab, altså på et værksted, et beskyttet værksted, eller hvor det er. Hvordan er bofællesskabernes, arbejdsfællesskabernes dialog med omverdenen? Der viser det sig, at det handler rigtig, rigtig meget om, at man skal være i dialog, og at institutionerne, de her socialpædagogiske institutioner, skal blive bedre til at være i dialog med omverdenen og tænke sig, hvordan peger det her ud over den konkrete situation. Og endelig kan man sige, at socialpædagogik kendetegner ved, der er altid et betydningsfuldt indhold i de relationer og i de fællesskaber. Fællesskaber er altid fællesskaber om noget, og det er så det, der hedder det fælles tredje. Det fjerde tema handler om relationen. Og vi hører tit, at når socialpædagoger skal beskrive deres arbejde, hvad består det i, så siger de,
Det er relationsarbejde, og det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt, fordi man kan ikke opnå nogen resultater eller udvikling, med mindre at relationen imellem den professionelle og borgeren er i orden, og at den har en vis form for gensidighed. Og på den måde er socialpædagogik, det er en kommunikativ praksis, altså hvor man hele tiden kommunikerer om, hvad er det, der betyder noget i den her relation. Se, for mange år siden, så var vi en gruppe her i SL, der lavede en fantastisk god model. Jeg bringer den her, den dynamiske omsorgsrolle. Det, jeg vil gøre opmærksom på, er, at her står en socialpædagog i forhold til et menneske med udviklingshæmning eller sindslidelse, og den relation kan man jo betegne som den ansvarsrelation. Det vil sige, at pædagogen har et ansvar i forhold til en borger, som er professionel. Og hvordan skal man så træde ind i sådan en ansvarsrelation? Jamen, prøv at se her. Man kan tage for meget ansvar, så overinvolverer man sig. Man kan tage for lidt ansvar, så underinvolverer man sig. Og det vil sige, der er hele tiden sådan dilemmaet på spil imellem. Man kan overbetone ansvaret for den anden, og dermed medvirke til umyndiggørelse. Man kan underbetone, så kan man måske komme til at signalere ligegyldighed og ja, måske endda omsorgssvigt. Og det vil sige, det handler hele tiden om at forvalte den der relation på den ene side, sådan at borgeren får mulighed for at tilgodese, at jeg er et selvstændigt menneske, der har brug for at træde ud i verden ved egen kraft. Samtidig med må jeg erkende, at jeg også er et menneske, der opnår mine kompetencer og tryghed og base osv. ved at have en dyb afhængighed af et andet menneske. Og det er egentlig det, det handler om, at på den ene side har borgeren krav på at blive taget vare på, at blive draget til omsorg, være en del af et fællesskab, og at der er nogen, der møder en med forventninger. Der er ikke noget værre, ikke at blive mødt med forventninger. Og på den anden side, altså at også blive mødt som en, der kan selv og vil selv og skal selv. Se, i enhver relation, der er altid noget inde i. Der findes ikke rene relationer. Relationer er altid relationer om noget. Og det er jo et af socialpædagogikkens nøglebegreber, det fælles træde. Det vil sige, det fælles træde, det er man er fælles med hinanden om, altså beboerne og pædagogerne. Det er for eksempel et aktivitetsfællesskab, hvor man er sammen om at producere noget, skabe noget, nå noget. Og det vil sige, at her er det pædagogens opgave at sætte rammer for det der fællesskab. Give adgang til nogle aktiviteter, som kan være nogle fælles oplevelser. Give adgang til noget meningsfyldt, altså for eksempel i bogfællesskabet. Hvordan kan vi indrette vores fællesrum? Hvordan kan vi producere noget, som vi alle sammen kan have glæde af? Det er det fælles træde, og det er også det, der afskærmer, at hvis relationen ikke fungerer, så er det ikke mig som person, der er inkompetent og utilstrækkelig. Så er det det, der er imellem os. Så kan det være, at det er min pædagogiske kompetence. Det er at vi skal lave noget helt andet sammen. Det sidste, jeg lige skal sige om den her relation, det er, at vi kan træde ind og kompensere, og vi kan træde ind og skabe kompetencer. Vi kan begrunde vores ansvars for den anden i forhold til den anden, i at den anden har brug for omsorg, og det kan vi begrunde i, at den anden måske har manglet omsorg i sit hidtidige liv. Men vi skal også kigge fremad, og det vil sige, at vi skal også kigge på, hvordan kan vi arbejde med at skabe de kompetencer, der peger ud over den helt konkrete situation. Så pointen er, at relationer, jamen, de kan godt være et mål i sig selv, hvor det handler om at skabe fortrolighed og tilknytning, men de skal jo også være et middel til borgerens selvstændige udvikling. Så
En pædagogisk relation er karakteriseret ved, at den skal tilgodese både det at blive taget vare på, altså omsorgen, men den skal også skabe læring. Det vil sige, at udvikle de kompetencer, sådan, så man kan træde videre frem. Det femte tema handler om, at socialpædagogik, det er jo også, at nu talte jeg om før, at det var en ansvarsrelation. Ja, man har et ansvar for et andet menneskes liv i forhold til et andet menneskes hele liv. Men det foregår jo også i nogle rammer, som er institutionsskabte og som hører hjemme under for eksempel serviceloven. Men det er vigtigt her, at relationstyperne, at vi har nogle begreber, vi har et sprog for forskellige typer af relationer. For eksempel, en stedfortrædende relation, det er der, hvor socialpædagogen går ind og handler på vegne af den anden, som måske ikke har et sprog til at give udtryk for sine egne behov. Det, der hedder sådan en advokatorisk rolle at tale på den andens vegne. Det er en stedfortrædende relation. Den er meget, meget vigtig, men der er jo store etiske dilemmaer i den. Så er der sådan en mere kompenserende, hvor vi går ind og udligner de mangler og gør noget for mennesker, som de ikke selv kan gøre. Og det kan være at give tøj på, det kan være at servere mad, fordi de ude er stand til det. Det kan også være, at vi skal arbejde mere ledsagende i en ledsagende relation. Det vil sige egentlig bare bekræfte, at vi er sammen med beboerne, uden egentlig, at der ligger noget læringsforventning om det. Og så kan man bare bekræfte hinanden, at I er, og det er betydningsfuldt for os pædagoger at være sammen med jer. Og endelig den foregribende, som handler om at kigge frem af, hvad er beboeren parat til at lære, som peger ud over den nuværende situation. Så pointen er, at hvordan er det, det socialpædagogiske perspektiv er hele tiden, hvordan kvalificerer det sted, borgeren er, den institution, til deltagelse og mestring i livet udenfor? At det der med at tænke ud over matriklen. Hvad er det, som I gør, der peger ud over matriklen? Og hvad er det, der venter ude i det pulveriserende, normale samfund? Det er det der med, at der mødes man med alle mulige mærkelige modsætningsfyldte krav. Så hvordan skal beboerne lære at leve op til normer og krav, som er modsætningsfyldte? Det er en af udfordringerne. Så der er tema 6. Det handler om, at socialpædagogik er fællesskabspædagogik. Jeg har aldrig sagt en del om det. Det handler om at blive inddraget og blive viklet ind i alle mulige netværk og bekræftende relation, det handler om deltagelse. Og jeg vil bare vise den her model, hvor det er jo socialpædagogen, der har overblikket over hele borgerens helhedssituation. Hvad er det for sociale arena eller fællesskabstyper, som borgeren som fremmer borgerens udvikling. Nogle beboere vil være vældig parate til det ordinære, andre vil jo aldrig nogensinde komme der, og det er socialpædagogen, der skal kende beboeren så godt og skal arbejde med, at hvis man skal være aktiv i den lokale fritids idrætsklub, jamen, så skal man ud og arbejde med de frivillige trænere og instruktører og prøve at få dem til også at arbejde med på et socialpædagogisk perspektiv, der skal det der med, jamen, der skal tage særlige hensyn. Det er sårbare borgere, men samtidig med skal man også være en ligeværdig deltager. Så spørgsmålet er, når vi taler om alle de her fællesskaber, så er det jo indbegrebet af det bedste, vi kan forestille os. Fællesskaber er harmoniske og trygge og sådan noget. Men fællesskaber er alt muligt. De er ekskluderende, der er konflikter og sådan noget. Her er nogle punkter, som jeg vil bede jer tænke over og prøve at diskutere med hinanden. For eksempel, hvordan udvikler fællesskaber sig? Har vi kriterier for at beskrive, hvordan et fællesskab med en gruppe af
beboere, der kender hinanden, eller ikke kender hinanden, sagde jeg, hvordan udvikler sig? Har vi planer for det? Hvad er relationsstyret og aktivitetsstyret fællesskaber for noget? Hvad er lystfællesskaber? Hvad er pligtfællesskaber? Og fællesskaber er altid fællesskaber om noget. Et fællesskab eksisterer, fordi det kan afgrænse sig. Jamen, altså, vi spiller fodbold, altså, eller vi er på tur, vi er ved at lave en musikforestilling. Så kan der ikke bare lige komme alle mulige andre komme ind og sige, vi vil lave noget helt andet, fordi så sprænges fællesskabet. Fællesskabet er fællesskab om noget, og det skal man jo have. Hvor rummeligt kan fællesskab være, og stadigvæk være et fællesskab? Det er vigtigt. Og endelig, hvad vil det sige at deltage? Hvornår er man aktiv deltager i, når man sidder og ser tv sammen i bofællesskabet? Hvordan skal man deltage for at være en del af det der tv-fællesskab? Jamen, der er nogle bestemte krav til, hvordan man opfører sig. Så pointen er, at socialpædagogen skal bruge sin viden om borgeren til at vejlede borgeren ind på de der forskellige sociale arenaer, som betyder noget vældig, vældig forskelligt for den enkelte. Og socialpædagoger, det er jer, der skaber, I sætter rammerne for fællesskaberne, men det er beboernes eget projekt at skabe venskaber og personlige relationer. De ligger jo uden for pædagogernes suveræne område. Tema 7. Så er der det tværprofessionelle samarbejde. Det er jo et vilkår, som kræver særlige kompetencer. Der er nok ikke nogen professioner, der har så store erfaringer med tværfagligt samarbejde som socialpædagoger. Samtidig med ved vi også, at socialpædagoger synes, det er svært. Og noget af det svære består jo i det, jeg talte om tidligere, at jamen, hvad er det, der er vores viden, vores kerneviden? Hvad ved vi noget om? Hvor henter vi vores viden fra? Hvad er vores metoder? Hvad hedder de metoder, vi bruger? Og endelig, hvad er vores værdigrundlag, vores etik? Det der med, hvordan afgør vi, hvad der er god og dårlig socialpædagogik? Altså, og få udviklet et fagsprog om det. Og der viser det sig, at jo klarere faglig identitet man har, jo mere har man også at bidrage med i et tværprofessionelt samarbejde. Fordi man kan sige, at i et tværprofessionelt samarbejde, der bliver man jo afhængig af hinanden. På den ene side er der nogle personlige relationer, man skal kende hinanden godt i sådan et tværfagligt team. Men man skal ikke kende hinanden så godt, som man næsten bliver indforstået. Man skal heller ikke være så fremmed for hinanden, så man hele tiden markerer faggrænser. Det jeg vil pege på, det er, at professioner har forskellige uddannelser. Og det er de forskellige uddannelser, der gør, og de forskellige måder, man arbejder på at udøve sin profession på, der gør, at man ser noget forskelligt i det enkelte menneske. Altså, for eksempel en lærer kan jo ikke se et barn uden at se elever. Lærer ser elever. Det er det, lærers profession udøves i forhold til. En sagsbehandler ser familien, altså familiebehandlingen og hele problematikken omkring støtte til familien og serviceloven osv. Hvad med pårørende? Ikke? Altså, jamen de ser et barn, selvom deres barn er blevet 60 år, ikke? Altså, så er det jo vores barn. Pårørende ser barnet. Hvad ser lægen? Patienter. Ikke? Og hvad er en patient? Det er en, der har en diagnose, ellers kan vi ikke behandle. Hvad ser socialpædagogen? Det er jo et godt spørgsmål, men det er jo det, man skal kunne svare på, når man indgår i et tværfagligt samarbejde. Man ser mennesket i det sociale kontekst. Man ser jo ikke bare et menneske her, som træder frem og er et individ uden for denne verden. Man ser, at mennesket er, hvad det er, mennesket er en del af. Mennesket er altid en del af et større sammenhæng. Familie, venner,
bosted, arbejde, fritid. Hvad er det for relationer, det menneske har? For det er der, socialpædagogikken arbejder. Det er med menneskets relationer til sin omverden. Og det er det, der skaber, udvikling. Så hele tiden handler det om, at socialpædagoger har visse problemer med at hævde deres monofaglighed. Og det er der ingen grund til. Og det er en meget, meget vigtig pointe. En læge har hospitalsystemet, det har sygeplejersken også, til at bakke op omkring sin autoritet og hvide kitler osv. Apparatur. En lærer har folkeskolen, den danske folkeskole, det er den mest kulturbærende institution, vi overhovedet har. Der er didaktik, og der er undervisning, og tavlen og kateter. Hele setupet gør det meget, meget, meget nemt at se, hvad er lærerens faglige identitet. En socialpædagog, der arbejder i hospitalsvæsen, må hævde sin, og får ikke noget forærende på sin faglige suverænitet. Det skal man simpelthen selv kunne skabe. En pædagog, der arbejder, en socialpædagog, der arbejder med vanskelige børn og børn med særlige behov i folkeskolen, er på udebane og skal kæmpe om undervisningsbegrebet. Det er også samtidig det, der er styrken i socialpædagogens arbejde. Det er, at socialpædagoger arbejder i forhold til mennesker og deres liv der, hvor de er. Og det kan være i alle mulige kontekster. Og det er derfor, det er så vigtigt, at socialpædagogerne kan definere, hvad er det, vi arbejder med, hvem er vores målgruppe, hvad er det, som vi skaber. Så socialpædagogens faglighed hviler på en helhedsforståelse af borgerens livssituation. Det er særkendet, altså. Og socialpædagogen trækker også på andre fagpersoners viden om borgeren for at kunne skabe sammenhæng og perspektiv i borgerens liv. Det sidste tema, som jo er det allervigtigste, faglig udvikling, efter alt hvad vi ved fra forskningen, den skal være for at virke og være noget, der ændrer praksis. Den skal være integreret i hverdagen. Ledelsen må sørge for at rammesætte det som et særligt udviklingsrum. Der er et voksende krav jo om, at man skal kunne løse sin daglige opgave. Men ikke nok med, at man skal løse sin daglige opgave. Samtidig med, at man løser sin daglige opgave, så skal man udvikle måden, man gør det på. Man skal konstant være lydhør over for nye metoder. Det, der hedder forbedringer og ændringer for borgerne. Og vi er jo i dialog med borgerne, der hele tiden har nye behov og sådan noget. Så derfor skal vi arbejde med udviklingen også. Men det er ikke nok med, at vi passer vores daglige arbejde. Vi udvikler vores daglige arbejde, mens vi arbejder. Vi skal også formidle og dokumentere vores arbejde. Det vil sige, at vi skal dokumentere over for os selv, over for borgerne, over for dem, der køber vores ydelse. Hvad hedder det, vi gør? Hvad er kvaliteten i det? Og vi skal formidle jo til forvaltningerne og skatteyderne. Hvad er det, de får for pengene? Det er jo helt rimeligt krav. Og endelig er det slet nok længere bare at formidle og dokumentere arbejdet for at udvikle arbejdet. Det skal også foregå i et tværprofessionelt samarbejde. Altså det der med at tænke ud over sit fag og kunne tage andre professioners fag eller andre professioners perspektiv på min praksis. Når jeg arbejder sammen med en socialrådgiver, så kan jeg lære noget. Når jeg arbejder sammen med en sygeplejerske, så kan jeg lære noget om deres metoder. Og det vil sige, det er egentlig tværfaglige samarbejde, som bliver produktiv, det er der, hvor man kan tage de andre fags arbejde på sin praksis. Og det vil sige, det handler om at udvikle sproget. Altså at få et godt fagsprog, som man er fælles om. Og her kan man sige, der er en slide, som I også kan kigge på. Fordi jeg skelner sig imellem, at der er et arbejdssprog. Det er det sprog, I bruger hver dag sammen med brugerne. Så er der et fagsprog. Det er et andet sprog. Det er det, I bruger, når I taler med kollegerne om at sige, at hold da op, den der beboer er vist
komme i en ny fase, en ny udvikling med nogle, nye udfordringer. Måske vi skal tænke nogle andre metoder og lave nogle andre sociale setups og sådan noget. Det tredje sprog, det er jo sådan et forskersprog, ikke? Altså, socialpædagoger skal kunne tilegne sig alt det, forskerne finder ud af. Og endelig det sidste sprog, man skal arbejde med, det er det offentlige sprog. Man skal gøre sig forståelig, forklarlig over for borgerne og, naboer og samfundet i øvrigt og medierne for at opnå den, den samfundsmæssige anerkendelse, som socialpædagogerne fortjener. Det var, hvad jeg havde på programmet om den socialpædagogiske faglighed. Jeg håber, at der var inspiration at hente, og håbet er jo, at I kan bruge det og i jeres hverdag og diskutere løbende, hvad er det egentlig, den kernefaglighed indeholder. Jeg har vist en masse slides, og de er tilgængelige på Socialpædagogernes hjemmeside, der kan I hente dem. Og der er også mulighed for at gense det her webseminar. Så tak fordi du så med, og nu er der så mulighed for at stille spørgsmål over chatten her bagefter. Tak, Bent, for dit oplæg. Det var rigtig spændende. Der er kommet en række spørgsmål nu, og jeg vil tage dem i rækkefølge. Det allerførste spørgsmål, der kom, det var, kan du sige noget om sagligheden kontra fagligheden i den socialpædagogiske kernefaglighed? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, fordi at fagligheden, altså jeg viste de der tre søjler i den socialpædagogiske faglighed. Men socialpædagogik er jo altid i forhold til noget, og det er også altid om noget. Mm. Og det vil sige, hvad er egentlig den socialpædagogiske sag? Ja. Og for mig så er den socialpædagogiske sag, det er det fælles tredje. Altså det er det, der er imellem borgeren og den enkelte socialpædagog, det er den sag, som man arbejder for. Og den socialpædagogiske sag er en særlig sag, fordi her er det jo mennesket, altså det er ikke bare en opgave, men det er mennesket som opgave, altså man står med i sine hænder. Og derfor er det en ganske alvorlig sag, altså man har med at gøre, når man arbejder som socialpædagog. Så sagen er noget andet end bare det fælles tredje. Sagen er en medborger, der har brug for støtte og udvikling og trivsel og læring. Så kom der et par spørgsmål om monofaglighed. En spørger, vil du uddybe bevidstheden om egen monofaglighed? Og en anden spørger, hvordan kan socialpædagogens fokus på monofaglighed styrkes? Ja, altså monofaglighed, altså vil jeg jo sige, at det handler om, hvad er socialpædagogers faglige identitet. Altså, fordi det handler jo om, hvad er det, der gør socialpædagogik til et fag for sig, som man kan skille sig ud, og som er anderledes end andre fag og andre professioner. Og der synes jeg, at det er vigtigt at gøre sig klart, at hvor andre professioner, altså man kan sige, det kan være socialrådgiverne, det kan være lærerne, det kan være sygeplejerske osv., måske kun varetager en del af borgerens liv, så er det jo karakteristisk, at socialpædagogerne, de står med borgerens liv i alle dets aspekter, og det vil sige, det handler om i monofagligheden, det er at være helt klar på, at man skal kunne arbejde hele vejen rundt om det enkelte menneske og borgeren. Og det gør altså en forskel i forhold til stort set alle andre faggrupper, som socialpædagoger kommer i berøring med, at de repræsenterer et delperspektiv og sådan en tidsbegrænsning. Socialpædagoger står meget ofte med et menneske, som
har brug for livsvarige og livslang hjælp og støtte. Mm. Det leder egentlig meget godt over til det næste spørgsmål, som netop handler om, er pædagogikken en videnskab i sig selv, og kan den stå alene uden andre videnskabelige områder støtte, er der en, der spørger. Ja. Pædagogik er en videnskab, og den har en række underdiscipliner. Og pædagogik har egentlig aldrig stået alene. Den er jo udspaltet fra første del af filosofien, eller første del af teologien, så en del af filosofien. Så pædagogik som videnskabelig fag har aldrig kunnet stå alene. Så mener jeg, at vi er nødt til at tage alvorligt, at pædagogik som videnskab jo er blevet moderniseret og gennemgår moderniseringsprocesser, således at vi også kan bruge andre hjælpediscipliner. Og det vil sige, kigger vi på pædagoguddannelsen og den pædagogiske grunduddannelse, jamen så har vi jo både antropologi, og vi har psykologi, vi har filosofi, og vi har sociologi. Og det mener jeg jo er, at de søjler, som pædagogik hviler på, fordi man kan sige, at pædagogien skal kunne give svar på den der moderne kompleksitet, altså børn og unge og voksne og borgere vokser op i. Og derfor er der også brug for hjælpediscipliner i den socialpædagogiske videnskab. Så kom der et spørgsmål omkring inddragelse, som du også er inde på i oplægget. Du siger, at vi er bagud. Så spørger en af deltagerne her, hvilke udviklingsmuligheder ser du? Er der nogle eksempler fra nogle andre lande eller nogle andre områder på, hvordan man kan arbejde med at udvikle det her med inddragelse? Altså, sådan som jeg forstår spørgsmålet, så handler det om, hvordan man kan inddrage altså borgerne, beboerne, børnene og de unge. I at udvikle et meningsfuldt liv, inddrage dem i processer osv. Nej, altså, jeg mener sådan set ikke, at vi er bagud, men jeg mener, der ligger nogle uudnyttede ressourcer ved at inddrage børnene og de unge, altså på en meget mere systematisk måde. Jeg har jo set og læst en hel del om, hvad der sker, når man på en arbejdsplads og på et botilbud faktisk gennemfører nogle systematiske interviews med beboerne, altså hvor man jo simpelthen og for eksempel jo også inddrager dem i handleplanerne osv. Der sker jo ting og sager, når man arbejder systematisk med at forstå de mennesker, som man har ansvaret for. Når det handler om inddragelse, er det jo også at inddrage i deres hverdagsliv, altså at blive så selvhjulpet som muligt i dagligdags gøremål, og det er socialpædagogerne rigtig, rigtig gode til. Man kan så spørge, om det er de rigtige områder, man bliver inddraget i, og her mener jeg, at vi stadig mangler inddragelse i nærmiljø, i det pulveriserende liv, der findes uden for de socialpædagogiske institutioner. Mm. Så bliver du spurgt til den dynamiske omsorgsrolle. Der er en, der spørger, glemmer du ikke de omkringliggende faktorer, som kan påvirke den dynamiske omsorgsrolle? Jo, de er ikke med, men sådan er modellen tænkt, at man skal have lov til at stå ved den rene relation, kan man sige, og hvor der er nogle dynamikker, som er helt almene og optaget i alle relationer. Der kan være for meget af det gode, og der kan være for lidt af det gode. Og man kan myndiggøre, og man kan umyndiggøre. Man kan bruge magt, og man kan lade være at bruge magt. Altså, der er en række dilemmaer, og sådan er den omsorgsrelation ting. Det man skal bide mærke i er, at der er tale om en ansvarsrelation. Og en ansvarsrelation er jo en særlig type af relationer, som karakteriserer den socialpædagogiske relationsarbejde. Fordi det er det, at man indtager i, at man har en rolle, hvor man har et ansvar over for et andet menneske. Og det vil sige, at socialpædagoger er jo ofte de primære omsorgspersoner. Og det vil sige, at det ansvar, det skal jo hvile
i et på en faglighed, det vil sige, det skal jo hvile i faglig autoritet, i faglig, faglig begrundet viden. Det skal være på et professionelt ansvar, således at det ikke bare er de rene tilfældigheder, der afgør, hvordan det er den ansvar. Så kom der et spørgsmål om, eller til folkeskolen, inklusionsfokus. Er der kommet en større socialpædagogisk rolle i folkeskolen, er der en, der spørger? Ja, det er der helt klart. Ja. Socialpædagogikken er på vej ind og bør være på vej ind i den danske folkeskole, jo ikke mindst godt hjulpet på vej af skolereformen. Vi kan jo se nu, at nu skal der gennemføres trivselsmålinger, og at udviklingen af trivselsmålsætningerne skal have samme vægt og samme betydning som de faglige mål. Og det er nyt, at det sociale liv for en gang skyld i skolen nu tages alvorligt og skal ses i sammenhæng med børnenes læring. Og enhver ved jo, at trivsel er en forudsætning for læring, men læring kan jo også skabe trivsel, og det er jo noget af også at det, som socialpædagoger kan lære rigtig meget af, at læring kan jo skabe både tryghed og trivsel og bidrage rigtig meget. Man behøver ikke at være tryg for at kunne lære. Læring kan også skabe tryghed. Så der er brug for socialpædagogernes kompetencer, og der hører jeg tit lærere sige, at hold da op, hvor er det godt med pædagogerne og socialpædagogerne. De kan alt det der med det sociale. De kan konfliktløsning. De kan arbejde med fællesskaber. Det, som er jo helt afgørende i folkeskolen, det er det, der hedder klasseledelse. Og det betyder, at man skal arbejde med læringsfællesskaber, med elevernes egne fællesskaber. Og det er det, som pædagoger og socialpædagoger i skolen er rigtig gode til, hvis altså de får lov til at udfolde deres sociale. Så er der en, der spørger, hvordan skal den socialpædagogiske diskurs defineres af begreber, når vi henvender os til både borgere, pårørende, sagsbehandlere, lærere osv.? Ja, det er jo den der kæmpe udfordring, som socialpædagoger hele tiden står med. Og det er den med, at vi skal gøre opmærksom på vores faglighed. Vi skal hele tiden være klar over, at dem, vi kommunikerer med, skal kunne forstå det, vi gør, fordi ellers, for at vi kan opnå den anerkendelse, og at borgerne ved, hvad det er, vi bruger deres penge til. Der er kun én vej, det er at lave og blive meget bedre til det her store oversættelsesarbejde. Altså, at de socialpædagogiske grundbegreber, altså alt det der med fællesskabstyper, relationstyper, deltagelse, fælles tredje, aktiviteter osv. osv., meningsfuldt hverdagsliv. Altså der er en række socialpædagogiske nøglebegreb. De skal oversættes i det sprog, som vi, eller sådan at dem der vi skal påvirke, og dem vi skal referere til, at de også forstår den. Og det vil sige, vi kan ikke kun bruge fagsprog, vel? Altså vi kan heller ikke bare bruge hverdagssprog. Der skal vi altså blive bedre til at kommunikere i det der offentlige sprog, hvor der også er sådan et politisk administrativt sprog, som er sådan et ledelsesstyringssprog. Men man er vel nødt til at bruge forskellige sprog til de forskellige grupper her? Så. Jamen det er man. Ja. Det er man. Og min pointe er her, at det kræver, at man skal arbejde virkelig meget bevidst med sit oversættelsesarbejde. Ja. Ja. Så er der et spørgsmål her, om man kan erstatte ordet socialpædagog med at være specialpædagog. Er der forskel på de to? Ja, det er der, og det har der altid været, og det vil da selvfølgelig også blive ved med at være. Hvad er forskellen? Der er jo altså hele den historiske oprindelse, er meget forskellige, altså hvor socialpædagogikken jo er udsprunget af sådan en almen pædagogik, og dernæst sidenhen er blevet en del af socialpolitikken og tilhører jo sådan det sociale område, sådan som det har været tilfældet
i Danmark. Specialpædagogikken er jo udviklet i skoleregi, er udviklet i skolesystemet, og også en del af almen pædagogikken. Men den store forskel er, at specialpædagogikken har et delfokus på barnets udvikling, og har jo slet ikke det helhedsperspektiv og det helhedsansvar, som socialpædagoger, som kendetegner det socialpædagogiske arbejde. Så specialpædagogik er netop et delperspektiv, og det er tidsbegrænset, hvorimod socialpædagogen har et helhedsperspektiv og har ansvar for hele borgerens liv. Sådan er det i hvert fald ofte. Okay. Så er der et spørgsmål, der lyder, er der fokus nok på det tværprofessionelle samarbejde på pædagoguddannelsen? Er pædagoger godt nok klædt på? Og det er svært at sige. Altså, det er jo en del af den nye, grunduddannelse, hvor der er specialiseringer. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg synes, at man rundt omkring på grunduddannelserne skal se at komme i gang med at arbejde tværfagligt allerede, mens man er under uddannelse. Fordi jeg møder jo lærere og pædagoger, socialpædagoger og psykologer og socialrådgiver i alle mulige sammenhænge, tværfaglige teams og sådan noget. Og ærligt talt, det virker som om, at når først man er uddannet, så er det næsten for sent, men det er skarpt sagt. Ja, okay. Så har jeg lige et aller sidste spørgsmål, som ligesom kan runde hele webseminaret af. Helt kort, hvad er det helt særlige, som socialpædagoger kan? Jamen det helt særlige, som socialpædagoger kan, det er, at de er i stand til at skabe trivsel, de er i stand til at skabe læring, de er i stand til at skabe udvikling. Og det, som kendetegner socialpædagoger i forhold til så mange andre, det er, at socialpædagoger arbejder med mange forskellige typer af relationer. Altså professionelt, altså netop fordi man har uddannelsen og man er en profession, så er socialpædagoger, fordi de er professionsuddannede og er professionelle, så ved enhver socialpædagog, at jeg altid er i stand til at handle anderledes. Det vil sige, at man kan altid tænke alternativer. Det er forskellen til socialassistenterne og til medhjælperne, at der er altid alternativer, der er altid et overskud af handlemuligheder. Og det vil sige, at socialpædagoger handler i sådan en situeret praksis, hvor man hele tiden er i dialog, ikke bare med det enkelte individ, med borgeren, men er i dialog med hele situationen og skal kunne arbejde hele vejen rundt omkring borgeren. Og det vil sige, at man skal hele tiden være parat til at tage ind og se, hvad der dukker op og gribe de muligheder, der er i øjeblikket og som opstår i situationen, således at man er netop i dialog med situationen. Der var et enkelt spørgsmål mere, som vi godt lige kan nå at få med. Der var en, der spurgte, er man ikke nødt til at tage hensyn til de eventuelle diagnoser, eller skal man se individet frit for al kategorisering? Nej, selvfølgelig skal man tage hensyn til diagnoser. Min pointe er sådan set bare, at diagnoser er ikke nogen pædagogiske handleplan. Altså en diagnose er et øjebliksbillede af et menneske og stiller bestemt relevant viden til rådighed. Men derfra og så til at arbejde med at lave en konstruerende socialpædagogisk praksis og etablere de relationer, der skal til, opstille de mål, som man mener vil give et godt liv for den enkelte borger. Det er en socialpædagogisk opgave, og det kan man ikke bare udlægge sig af en diagnose. Ja. Tak, Bent. Jeg tror, vi er kommet igennem alle spørgsmålene, næsten til tiden. Så vil vi slutte af, og jeg vil sige mange tak for, at I så med. Husk, at vi lægger hele webseminaret ud på sl.dk, så I kan se det igen, eller fortælle andre, at de kan se det der. Og vi lægger Bents slides ud, så I kan hente dem ned.
Og så skal vi lige huske jer på også, at vi meget gerne vil bede om at udfylde den her evaluering. Det spørgeskema, der ligger inde på jeres skærm i et af vinduerne. Og ellers tusind tak for i dag.